Hovedforhandlingen det er det endelige retsmøde, og jeg vil nu fortælle dig, hvordan hovedforhandlingen forløber og hvad du skal gøre. På selve dagen for hovedforhandlingen, der mødes du med din advokat i god tid, inden sagen starter. Du skal ikke klæde dig på nogen særlig måde, men tag almindelig pænt tøj på, men husk at slukke din mobiltelefon. Du følges med advokaten ind i retslokalet, og advokaten skal nok hjælpe med at fortælle dig, hvorhen du skal sidde under retsmødet. Så starter hovedforhandlingen. Når dommeren kommer ind i lokalet, så rejser alle parterne sig op. Det er en høflighed. Når formaliteterne er på plads, så forelægges sagen. Det betyder, at sagsøgers advokat gennemgår bilagene. Herefter skal parterne afgive forklaring. Først sagsøger, så sagsøgte. Din advokat har gennemgået din forklaring med dig forud for hovedforhandlingen og ved godt, hvad du vil fortælle. Man sidder i midten af lokalet, og man bliver sandhedsformanet. Det betyder, at dommeren siger til en, at man skal fortælle sandheden. Det fungerer på samme måde, når det er vidnernes tur. Til slut procederer advokaterne sagen. Det vil sige, at først rejser sagsøgers advokat sig op og fortæller, hvorfor sagsøger skal vinde. Herefter rejser sagsøgtes advokat sig op og fortæller, hvorfor sagsøgte skal vinde sagen. Den part, der får en dom, der går sig imod, har nu 4 uger fra modtagelsen af dommen til at anke. Så starter sagen forfra i landsretten.